Hej, mit navn er Mikkel, og jeg har lavet en unboxing video med det her startsæt med Jay og Freakjaw. Så jeg starter med at pakke den ud, hvis jeg lægger den her. Så pakker jeg den lige ud. Sådan der. Så har vi det her. Kortene for Jay. En spilleguide til dem begge to. Så har vi kortene til Freakjaw. Så har vi delene til Freakjaw. Og delene til Jay. Spinderen til Freakjaw. Og spinderen til Jay. Og nu vil jeg så selvfølgelig til arenaen. Så nu samler jeg menneskerne, så nu kigger jeg på. Her har vi denne. Hans 3 våben. Her. Og den ligger her. Hans krop. Så sætter vi skjold på her. Hovedet på. Så skal vi have armen og holde benene. Mærkeligt mandag. Hvordan pokker samler man den her? Jeg tror, det er sådan her. Og så skal vi have en ben på. Jeg tror lige, jeg åbner guiden her. Hvis det er okay med jer. Det tror jeg da. Har vi, hvordan man samler ham her. Sådan der. Så har vi samlet ham. Så har vi hans spinner, så skal vi have sætte den her under bunden. Sådan der. Og så samler vi lige hans kortholder her. Så har vi gjort det i ham. Og korten den har været ude. Så skal vi samle Jay. Nu håber jeg, at kameraet kan holde. Det var ærgerligt, hvis den ikke kunne. Så lægger jeg også våbnet herhen. Jeg starter med at samle den her. Og som tidligere sagt, så har jeg allerede scene. Og den synes jeg var rigtig god. Jeg blev rigtig tilfreds, da jeg fik den. Lidt på. Og så
Skal vi have, hvor er han spinner nu henne? Ja. Og så skal vi den først her. Så skal vi samle arenaen. Den tror jeg også står her. Nej, jeg gør den ikke. Den kan jeg nok godt finde ud af at samle. De er vist lige langt alle sammen. Jo. Så tror jeg snart, vi er færdige. Det ved jeg ikke. Har det været dig, der har fat i en tennisketcher? Nej, det må være nej. Så er vi godt i gang med at bygge den her. Så. Vi kører stadigvæk. Det var godt. Og så er arenaen færdig. Og det var det. Se.